Hej og velkommen til denne her video. I dag vil Pirna og jeg lave Pirnas farmors fødselsdagsgave, eller i hvert fald en af dem. Og det er simpelthen et lærred, hvor vi både laver håndaftryk og fodaftryk af Pirnas fødder og hænder. Hvis du ikke allerede gør det, må du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende. Og det vil gøre os rigtig, rigtig glade, fordi det hjælper os rigtig, rigtig meget her på kanalen. Og jeg sørger selvfølgelig for, at denne her video ikke kommer ud før hendes fødselsdag, så at hun ikke har muligheden for at se, hvad det er, at pigerne de laver til hende. Og til at lave de her håndaftryk og fodaftryk, så har vi selvfølgelig en masse maling til det. Så ja, der er rigtig meget maling her. Pigerne giver mig det lige. Så ja, der er også nogle tuber og alt muligt. Så ja, vi har i hvert fald rigtig meget maling til at lave de her håndaftryk og fodaftryk. Og jeg tænker, at hun bliver rigtig, rigtig glad for den her gave her, for det er faktisk noget, hun har ønsket sig. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med at lave de her håndaftryk og fodaftryk. Og jeg tænker, at vi starter med håndaftryk, og så tager vi fodaftryk bagefter. Så ja, det skal nok blive rigtig, rigtig hyggeligt det her, det er jeg helt sikker på. Er I klar til at lave farmors fødselsdagsgave? Ja. For jer? Ja. Det er lidt klar. Med håndaftryk og fodaftryk. Ja, min er denne her. Og min mand, min fæd. I skal både lave med fødderne, og så skal I også lave med hænderne. Men I får lige sådan et forklæde her på her. Vi har jo lavet sådan noget her før. Ja, vi har også lavet et puslespil mod bogstaver. Det har vi også, men vi har lavet jeres eget puslespil. Er det ikke rigtigt? Ja. Vi har lavet mange ting før. Det ved de derude jo godt, fordi de følger jo med. Så skal vi egentlig bare have åbnet det her lærred her, men vi skal også lige have lagt noget, så vi ikke sviner på bordet. Vi var glade der. Så vi ligger. Vi ligger lige sådan en her. Bare lige så vi ikke sviner her. Sviner? Ja. Yeah. Så har vi lige pakket det her ud her. Ja. Ja. Altså Bella, vi skal ikke bruge dem der endnu. Nu skal vi lige gøre én ting ad gangen. Vi lægger simpelthen bare en pose ud over denne her. Så behøver man nemlig ikke at vaske den af hver gang. Det er simpelthen så smart. Nej. Sådan her. Så kan man bare putte farven på. Og så kan man simpelthen lave med hånden her på her. Det er meget, man der kan se. Så skal vi have den første farve. Hvad for en farve skal det være? Det er den her. Den her farve her. Det er sådan en lidt, det er lidt en lyserød-agtig farve, det her. Den her. Ja. Godt. Og jeg har altså lige fundet nogle vådservietter, fordi det får vi helt sikkert behov for i alt det her. Så tænker jeg egentlig bare, at det er, at Isabella starter her. Og det er egentlig bare med at dyppe hele hånden ned i klør 5. Og så lige dubbe, dubbe, dubbe. Og op igen. Flot. Så fik Isabella altså lavet det første aftryk herovre. Virkelig flot hånd. Så tør vi lige Isabellas hånd af her. Ja. Så er blevet lidt grisset. Bitte. Grisset. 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 Og Amanda, hun vil gerne lave en gul hånd. Så den laver vi. En gul hånd, så tager vi lige en ny pose på her. Man går lidt igennem nogle poser, men det er jo fint nok. Så slipper vi først den her, den skal renses hver gang, vi har taget en ny farve. Amanda, så var det gul, du gerne ville have. Ja. Amanda vil gerne have gul. Så Amanda får gul. Det er rød. Det er gul. Gul. Og så tænker jeg, at Isabella, hvis du så lige hopper ned, ja. Og så lige går på Amandas plads, og så er Amanda kommer over til mor. Og lige ned på knæ. Ja. Ja, så skal vi bare lige se her. Og så skal vi egentlig bare have Amandas hånd. Og den skal lige grættes godt ud i det her. Sådan her. Flot. Og lige dryppes lidt af, måske. Må jeg lige se? Se. Ej, måske lidt meget på. Så lige squeezer den lidt herude. Så der ikke kommer alt for meget produkt på. Jeg lige spreder fingrene. Der sådan her. Ja, sådan der. Godt. Så har Amanda lige spredt fingrene, så kan hun lave et håndaftryk. Hvor vil du lave det hen? Hernede. Hernede. Helt der. Flot. Og op igen. Flot, Amanda. Så fik Amanda lavet et håndaftryk, og det ser sådan der ud.
Ja, så skal vi lige have tørret fingrene. Vi kommer nok til at gå igennem et par vådservietter her. Så tager vi altså lige en ny på her. En ny pose. Og så vil du rød. Ja, det var rød til mig. Vil du have rød? Ja, nej. Isabella vil gerne have rød. Ja. Rød, rød, rød. Og så laver vi en hånd. Hvor skal vi lave en hånd mere? Den der, deroppe. Helt heroppe. Helt op. Og vær stille med hånden. Yes. Og op igen. Jeg tror lige, vi kan lægge den i den samme igen. Sådan. Virkelig flot. Så fik vi lavet et håndaftryk mere. Ej, jeg bliver beskidt her. Vi står og skal til at flytte, ikke op, Pia? Ja. Så vi har ikke rigtig noget bord herude i køkkenet, vi kan sidde ved mere. Det plejer vi ellers at have, men det har vi altså ikke mere. Og du ville gerne lave en grøn hånd, var det ikke der? Ja. Ikke røbe pladen, vel? Nej. Og vi gemmer jo bare dem her, fordi hvis I vil have lavet de her farver med fødderne, så behøver vi ikke, at det skal til at tage ny maling igen. Så vil Amanda gerne lave en grøn, og det har jeg lige puttet på her. Så er du klar? Det er noget græt, hva'? Ja. Skal vi lige dyppe den af her? Sprede fingrene, sådan her. Sprede fingrene. Men sådan her. Ja, og så tager vi den her ned i hjørnet. Eller skal den være inde i? Heroppe. Heroppe? Ja, ved siden af Isabellas. Okay, vi kan også lave den sådan lidt på den anden led. Så Amandas hånd kommer her. Skal det være her? Ja. Er vi klar? Ja. Og være helt stille med hånden, ikke? Pas på, at man ikke ødelægger min. Helt stille med hånden, helt stille med hånden. Og... så. Og op. Flot, Amanda. Så synes jeg, vi skal i gang med fødderne. Og der skal vi i hvert fald have en blå fod. Skal vi ikke det? Hvad jeg har? En blå fod. En blå en. Ja, tag den. Så, så skal vi have lavet med en blå fod. Og nu har jeg lige taget Amanda op på bordet. Så skal vi have noget blå farve på den her. Hvis der er nok. Der er altså ikke så meget blå tilbage. Så skal vi lige have foden ned i her. Er du klar, Amanda? Ja. Så putter vi Amandas fod op i her. Og gør den helt blå. Det er lidt glitter. Er det ikke dejligt? Se. Det er lige at tøft den der dut der. Store tåen dækket. Prøv at se, så er Amandas fod helt blå nu. Og så skal vi faktisk bare have den op på. Og det skal jeg lige se, hvordan vi gør. Skal vi den der heroppe, Amanda? Jeg tror, vi... det kan man ikke se så godt på videoen, men vi gør det lige heroppe. Og vær helt stille med foden. Flot, Amanda. Så fik vi altså lavet en fod her. Så er vi klar med den næste fod her og døber den. Amanda, hun får lige døbe tæerne her. Ja. Sådan. Og hvor skal den være henne? Skal den også? Skal den være herhenne? Så skal vi have lavet den herhenne. Er du klar? Ja. Og strid med tæerne. Kan du strid med tæerne? Ja. Og så skal vi lige se, hvor den kan være. Så sætter vi den her. Dut, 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 dut. Og op. Flot fod. Så har vi lavet endnu en fod ved Amanda her. En lyserød fod. Så er Isabella lige kommet op på bordet. Og jeg tænker, Isabella, skal vi lave en gul og en grøn fod på dig? Ja. En gul og en grøn fod. Ja, ja, det er det. Ja. Og du får foden ned i her. Ja. Så løber du. Og op igen. Flot, Isabella. Så skal vi lige have tørret din fod. Og Isabella, hvad siger du med den sidste fod? Den vil du gerne have gul, eller hvad? Ja. Den vil du have gul. Ja, men den sidste fod skal være gul. Pusserne skal være gule. Så. Den er vist fin. Prøv at se, Isabella, den er helt gul. Så får du lavet den her. Er det ikke det? Jo. Flot.
Og op igen. Ej, det var en flot fod. Det var altså en flot fod, det der. Den gule der. Jeg tænker altså godt lige, der kan være en lille hånd mere her. Og en lille hånd, det er nok Amandas hånd. Skal vi tage en hånd af din, Amanda? Ja, den. Den der hånd der. Skal den være der? Ja, den. Ja, så laver vi din lille Sune hånd mere. Sune mig. En lille mere hånd, ja. Sune mig. Ja. Skal det være en blå hånd så? Ja. Ja, en blå hånd. Så fjerner jeg lige den gule her. Sådan. Ja, må jeg se, må jeg se hånden? Nu viser hånden. Så er hånden altså blå. Så skal vi prøve at se, om vi lige kan lave sådan en lille hånd. Hvis du samler fingrene lige sådan. Sådan her. Og stop. Og pres, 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 pres. Stop. Og ja. Ej, hvor flot. Så kunne der lige være en lille hånd mere. Så blev pigerne altså færdige med både håndaftryk og fodaftryk på det her billede her, som skal gives væk til pigernes farmor på hendes fødselsdag. Og jeg tror helt sikkert, hun bliver glad for det. Så fik pigerne og jeg altså lavet en af pigernes farmors fødselsdagsgaver. Og vi tænker egentlig bare at afslutte denne her video her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at like og abonnere, og ellers ses vi bare i vores næste video. Kan du have det godt? Thank you.